Goddag, drenge, piger, myg og mus. Det har været lang tid siden. I har sikkert ikke så mig, og I har sikkert tænkt, fuck, jeg har stoppet med alle videoer, men det er jeg ikke. Jeg var på ferie, og jeg var for dårlig til at filme, så nu er jeg kommet tilbage med noget Amnesia. Hvad spiller du? Du kan dræbe noget Amnesia. Vi har den der... Vanligt at... Creepy... Åh, oh, lag. Lag hack. Jeg kan også godt lide noget af alle de der... Nogle af alle videoer. Ja. Du lægger ud. Strå. Ja. Jeg kan godt lide nogle af de der videoer, du lægger ud. De hedder det samme. Det ved jeg. Det er for eksempel Amnesia del 9. Amnesia del 9. Hvad for en af delen? Ja, det ved jeg. Det er fordi, at jeg... der var noget fucked up mine optagelser. Jeg er bare lidt til at tælle. Okay. Også det. Fanden, Desperat svært spørgsmål. Har du tænkt dig at gamble igen? Vi kan ikke bestyr på lækken. Med andre ord, jeg er for dårlig til at pille valg. Okay. Noget siger mig, der kommer en monster. Noget siger mig, jeg kommer til at skrige som 3 år af. Så noget siger mig, vi skal virke. Rock on body. Everybody. Party. Hej monster. 2-6, hvorfor er der 2? Der er 2-6 for det shit. Der er 3 monster, 2-6 for det shit. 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 Når jeg siger 2-6 for det shit, hvordan dør så lige, eller? Sleep! Søster! Søster, du bare! Sleep! Hvad vil... Jeg er da meget vågen, altså. Jeg vil ikke sove! Det er det samme med wake up, Mr. Freeman. Nej. Wake up in the morning and feel like shit. Okay, noget. Vault symbols er altid legendaries. Jeg skal prøve at stoppe med at byde nej. Det går også. Det går meget bedre, så hvis jeg endelig byder nej, så siger de det til mig. Du får se. Ja, men først skal vi spille noget. Vi har brugt nogle flere voldsymboler. Og så offrer vi også nogle ting på altid. Jeg tjekker. Vi gør det. Det blev... 10. Næh, så er det gratis spin. Ja, så kommer den på den der igen. I jazz. Okay, der er noget galt her. Mit spil er gået fuldstændig freeze mode. Jeg kigger. Hvis det er 18, 11 volts. 12. Ah, så er det vist også freeze spin. 18, det er 18 og 19, det er Seraph. Okay. Det gjorde det igen! Jeg tjekker. Ej, ikke med nej med. Åh, hvor lækkert. Hey, kom her, lad os have en party. Ha' en party, virkelig mega. Vi spiller lækker, er rødder til. Nå. Rainbow! Sorry, så skal du mig ud og sælge nogle ting, og jeg sælger ikke legit shotgun. Det, du har ikke tilladelse til at sælge legit ting. Nej, man har ikke tilladelse til at sælge legit. Ja. Dem har du ikke tilladelse til at sælge. Dem skal man altid smide på alle tøj. Jeg savner dronningen. Hold din kæft. 7 timer sen, og Mikkel op. Okay. Vi er et sted. I'm not sure what to do with you. He has been raping me. I has been raped. Take the boil. There on the crystal clear. Gider ikke at se det. Did you really drink from the amnesia mixture? Okay, godt, den er så meget lag. Hvad er det? Tærning. Au. Slå, hvad?
Some bricks are loose, can't be removed by hand. Mi. Jeg tjekker. Sparta! Det var det godt. Sparta er ikke en af de ting, der står på den tyste terning. Ja, genius meets right for the first time, man tager. Nej, det kan man ikke så godt have på en. Og du sagde, genius me strikes for the time my entire life. Jeg der er mindre lag, glem det lige sagde. Der er lag, fuck. Der er meget lag. Der er meget lag, jeg undskyld meget hvis. Tør lige hvad jeg siger, meget hvis I ser mine videoer, du må ikke undskylde. Sorry I made this entertaining, please click away. Ej, men hvis I ser mine videoer, så vil jeg sige tak, fordi så sidder og ser mine videoer. Det er ikke så meget at gøre. Jeg vil ikke gætte på den der dør, den er åben. Og det giver faktisk meget. Åben, tak der. Dør, samarbejde. Tak. Jeg savner sgu kost. Jeg savner kost. Ja. Sej. Du savner kost. Jeg bliver nødt til at drikke dig. Man kan ikke savne kost. I think he's one of them. Giv mig nu nogle muffins. Ikke noget. Mikkel, har du stået? Jamen, Mikkel, han har ikke sagt noget, hvad? Jeg det er jeg nødt til at fortælle forleden dag, ikke? Du var simpelthen til at flække ringer. Vi... Eller... Jeg kan ikke huske, du var altid sådan noget, ikke? Der kom jeg flere her ord. Gys og spille lag og samtale, det går ikke godt. Plus ADHD. Hjælp for helvede. Det der så sker, det er, at der kommer en eller anden knægt med hornbriller ind i ramme alvor. Det er sådan gigantiske briller. Jeg ved ikke om de hedder hornbriller, jeg ved ikke, jeg finder ikke at kalde dem hornbriller. I ramme alvor går han ind. Ja, lige præcis. For eksempel dig, smuk. Jeg sagde ingenting. Så tager man en klip. Ja, ikke? Man ved, man er smart, når man er smart. Forkert, det var jeg helt. Det der så sker, det er, at han går ind til en pølsevogn. Nu skal du høre godt efter. Altså sådan en pølsevogn. En pølsevogn. Det er så forkert. Jeg tænkte på, hvad man siger igen. Mor sagde, det ikke gjorde ondt at skyde håndgranater på væggen. Det var væggen, hun snart. Jeg fik edit. Yeah, for helvede. Torius, jeg fik en i Dungeons & Dragons, ikke? Ja, kører du hvad der skete? Altså, vi forsøgte at åbne en dør, ikke? Ja. Og vi var tre mænd om at forsøge at åbne den. Så ikke nok med, at ham tossen, der var 20, han smadrer mig og den anden person. Altså, vi bliver ramt i hovedet af døren. Ja. Ikke nok med det, men så falder vi så også lige ned og rammer taber 5 i hver, det er bare det der. Så ikke nok med, at jeg ryger næsten ned i koma. Jeg brækker også næsen og falder ned. Tak. Okay, this item can be used that way, but then fuck skal jeg så bruge. Hey. Nej, men altså det der så skal jeg. Han går ind til sin pølsevogn. Og det sjove det er, han går ind til en pølsevogn i ramme alvor, og så spørger han om de har en McChicken. Lige der tænker jeg sådan lidt, okay så boy, hvad der galt? Også lidt. Virkelig, du går ikke ind i ramme alvor og spørger om de har en McChicken. Lige præcis. Og det var lige det, jeg tænkte, det må være en joke, hvor det skjulte kamera. Det er lige for AMA. Okay, nu er det nok. Det er virkelig. Nej. Hør AMA, jeg ved ikke engang, hvor den der er. Ja, giv mig brugt på toast. Jeg elsker bare, at alle folk er begyndt at sjove AMA. Det er så dumt. Det er også der, vi skulle begynde at lave sjove. Nej, ja. Begynd. Bone covered in mucus. Okay. Marcus i maskus tror nok. Covered in Marcus. Jeg kan kun tænke på hvad der er så ting og sådan noget. Yeah. Lagne spiller lagne. Godt. Og jeg tænker sådan lidt, okay Pinocchio får lige styr på trådene, du kan.
Lag for helvede. Godt, MC, MC. What the fuck? What the fuck? What the fuck is wrong with this game? Jeg tog terninger, altså der hvor den er på vejen, for der er den flæstik. Okay. Du har brug for hjælp, nej det spillet der glitcher. Jeg har godt lige, jeg får brug for hjælp på de spillede glitcher, til at betragte en af de ham der er inde på min. Tænker du glitcher? Så er det mit spil, der glitcher, så er det ham. Jeg var. Okay, vi har lige fået af, at noget skete. Der kom et blackout, og der er en non-mand på en træsæk. Nej, jeg har ikke nogen træsing. Okay. Har du ikke en mand på træsing? Okay. Hvad er det syv gør? Der er kun én ting, vi kan gøre. Sætte den her spand på hans hoved. Ja. Jeg ved godt, for den her vinkel ligner det, at face raper ham. Det gør jeg også. Men lad os betragte det som face rape. Det er ikke svært. Jeg står og skyder Mikkel i numsen med svært. Det er ikke svært, okay. Sådan. Jeg har reddet en skammels. Bitch. Spillet lagger for meget, så jeg kan spille det. Det er fantastisk. Paggy, spil det slaggy. Paggy. Swag, swaggy. Jeg har bare swagger som en guldkæde, guldkæde. Mikkel spil lækker. A.k.a. det er den værste optagelse ever. Der er 13 minutter og intet fremskridt med en nødskald. Benny? Spil, kan du samarbejde? Spillet samarbejder ikke. Jeg har nok cupcakes. Jeg er en rough rider. Det er ghost rider. Tip nummer 1, Mikkel, lad være med at uploade, mens du optager. It's locked. It's locked, siger teksten på min skærm. Jeg tror, den var åben, men ikke åbnet. Det er bare... Okay, hvad skal vi gøre her? Jeg vil sige, at vi tager syren og prøver ud over Markus stenen. Går lige og siger... Godt lige at sige, at jeg tager syren, og så tager jeg stenen. Okay. Det her kan ikke blive kombineret med hænder. Du er nødt til at gøre det. Det skal laves med care. Hvad er det care, så bare Markus? Okay, vi har en bone med Markus på. Og så har vi noget syre ting, og vi har en spand. Hvad kan vi lave med det? Vi kan lave nære lys. Næren, jeg sagde næren. Jeg kan godt lide det der alle folk i mit liv har kaldt for næren. Og så bare været sådan næren. En flad. 8. Glass jar with a string. Hvorfor kan det ikke virke? Okay, der. Glass jar with a string. String my glass jar up, bitch. I'm ready to blow. Ved du hvad jeg elsker ved denne her by? Der er ikke så meget banken. Jeg banker dig. Noget siger mig. Det er... Lag. Pick up. Læs hvis I har lyst. Læs hvis I har lyst. Ah, der er for meget lækning nu. Sol. Det er ikke en stol, det er bord. Det vidste jeg godt. Bord. Bord er i hemmelighed. Mathias, hvis vi skal lige gå på dit normal, så skal vi lige klare interbækken til senere, fordi jeg har brug for noget iridium. We need iridium. Er det noget, jeg skal fortælle dig, at jeg ikke har lavet den på den her? Vi har alle de der skide dele, altså... Hvad vil I have, I skal gøre? Nu har jeg ikke noget problem. Så, jeg har ikke lavet nogen run på det her. Ja. Ah ja, fik lige set. Retard, please, retard.
Hvorfor åbner du ikke bare alle dørene mellem nu, når alle døre er åbne? Fordi jeg er en idiot, tak fordi du spurgte. Der var en spand, måske skal vi ikke fucking idiot, mand. Der var en spand, skal jeg proppe en anden i, jeg taler. Der er en spand, så skal jeg proppe en anden dude ned i den spand. Tamper ved halsen ned i spanden. Og en bladam badam badam vi fået. Det er han der badabam badam. Burden pakke. It is empty. No fucking shit, Sherlock. Ja. Det er en badonkadonk. Det er en badonkadonk. Jeg gætter på, at det her er så svært postet. Fuck, jeg er smart. Det kunne ingen andre regne ud over mig i sidste tid. Altså, der ikke er mig. Lad os hælde vand i den, fordi det... Jeg kan godt at vide, hvordan ham her... Hvad hedder han ikke Dan i ham her hovedpersonen? Jeg gad godt at vide, hvordan ham her Dan, han har alle de her ting på sig. Hvor er det for af os? Ja, hør bare, han har alle i underbukserne. Jeg har den her skarpe. Nå nej, altså, alle ved... For det for bottles of beer and ball, for det for bottles of beer. You put one down, spin it around, to make those hjerne ved at gå over. Man ved hvor smart man tænker, hvorfor fanden beder han sig ikke, når man trykker på de forkerte taster. Det er... Det er bare det der, jeg trykker på R, hvorfor han ikke, hvad fanden sker der? Vi har fået et eller andet bucket, picked up bucket of water. Altså en spand lavet ud af vand. Noget siger mig, jeg er kæmpe for at spille, for det ved I udmærket også godt. Jeg vil bare lige hensyde, at det, der er et hul der. Og i stedet for at drikke det her vand, som han var meget tørst til siden, han ville jagte alle de monster, så hælder vi det bare ned i den her pipe ting. Vil du være sød og tak? Hæld det her ned i. Du spørger mig ind. Hey, du spørger mig meget smart. Jeg drak mig selv. Er ikke det, kig op? Var det en nøgle? Rusty key. You are a bitch. Jeg kan godt vide, hvordan kan han have 6 stykker sen ting i sin back, i sin røv, og så har han også en spand. Han har lige præcis, han har en rusten nøgle. Han har en lanterne. Har I ikke det? Hvad hedder? Taber. Åh oh, nej, den er der åbnet, så... Vil du sidde? Den er der åbnet, så lukker den. Hvor meget videre vi på, at den er creepy long hallway, så enten kommer der monster, eller der kommer en til de der fisketing. Ja, lad os prøve fisketingen. I call that shit. Okay, dø, de... Fucking butt apes. For det for bottle of beer underwall, for det for bottle of beer. Det er rådsejsende. Ah, det går for fucking langsomt der. Tak, godt klaret Mikkel 10 på til Sherlock. Hop og hivlede da. For det for bottle of beer. Slå hårdt, Mikkel. Belly, belly flop that bitch. Du er mit skjold, der er ikke mere tæt. Du er mit skjold, I think I'm good. Do, do what you make for, protect me with your tit. Løb, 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 din vej. Bløb, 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 min arme er så helt vildt, og det er ikke fordi jeg fapper, og løb, bløb, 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 bløb. Ah, guy mode graphics. Get me every time. Myg, Myg, med det hurtigt, et eller andet, kom nu.
Hvis der kommer en fisk, jeg skyder mig selv. Kan du ikke løbe hurtigere? Nej. Der kommer en fisk, gør der, ikke? Min arm ryster, som om jeg hyper et. Se en eller anden, hjælp mig. En dreng med ADHD skal ikke være under stress. Det er ikke dårlig sammenhæng. Kage, noget. Nej. Se, det er det, jeg mener. Jeg kan ikke koncentrere mig. Ikke fordi jeg er bedre til det. Uden stress. Jeg vil lige sige uden et pas. Vis mig dit pas. Bid dem i tæerne. Chance for, at du kunne løbe lidt langsommere. Just asking. Skal man løbe op ad trapperne, Møns Klint, om igen? Løb! Jeg håber, vi kunne lide den her ekstra lange episode. Det skal ses på den her måde. Jeg er helt ærlig, Mathiasen. Nu tager du din shawarma'er og dit bobleplastik, ikke? Og så tager du færgen ud af den. Okay, du må gerne beholde bobleplastikken, lad du blive her. Men du må meget gerne. Prøv at høre, ved du hvad? Nej, nej. Du beholder... Jeg har en pisk. Jeg har en pisk. Jeg vil bare blære dig over, at jeg er en pisk. Det er ikke fordi, jeg vil slå dig, men jeg vil bare blære dig over, at jeg har en pisk. Jeg har også en Legoland skjold. Mikkel.exe er totalt under stress, og hans ADHD tager overhånd om 3 sekunder. Godt. Hvordan jeg kan føre snot, for lige at sige, hvordan jeg kan føre snot ind i denne sætning? Hvordan jeg fører godt i denne sætning, forstår jeg ikke. Der er noget, jeg ikke har lyst til at røre ved igen. Haha. That's what she said. Nå, videre. Paus for helvede. Jeg kalder på Pio. Jeg pusser Pio, tak. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Hvis I så med, vel og mærket. Tag et par den dag. Jeg vil ikke. Sidst mange tak, fordi I har set med. Jeg siger ikke tak. Man ved, man er desperat, hvis man takker folk for at se sine videoer. Ja. Jeg hedder mig. Nå, ej. Især dig. Prøv at, jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Hvis I så med, vel og mærket. Det er bare det, de gør det nu, okay. I stresser bare for os, satan. Tak fordi I smager. Håber nu med YouTube med. Håber nu med Let's Play. Hvad det kan jeg have skabt? Tak fordi I smager. Håber nu med YouTube med. Håber nu med Let's Play. Mikkel er ude og nok tilbage med noget ting. Næste gang. Og ved du hvad, jeg vil gerne sige tak, hvis I endelig ser en video, og kan I så ikke skrive en kommentar ned under, enten sige godt arbejde, eller Mikkel, hvis du lægger ind til videoet, så smadrer det højst sandsynligt den næste. Mathias, det gælder ikke dig. Ja, jammy! Når du lige sagt det, din æge. P.S. totalt ikke, Mathias. Nå, bare den der, jeg slår dig totalt ikke, hvis du lægger en ny video. P.S. ikke, Mathias. Nej, men jeg vil komme hjem. Mor, jeg får dødstrusler på YouTube. Vær stolt. Gangster. Til min nye karriere, dødstrusler. Fedt. Lige stedet for rødt tyk, kom i cigaretter for dødstrusler. Andet kom i cigaret. Videre, Mikkel er ude at spænge med gys, skro og underlige jokes næste gang. Og ved du hvad, der er sikkert masser af. Læg en kommentar nede under, hvis I gerne vil se mere. Hvis I ikke vil se mere,
Så lad være med lys. Lækker styrt dit foto der. Ghostbusters tør jeg nævne sig der. Jeg brugte en flaske og sendte den til julemanden. Hvordan skal jeg håndtere den her information? Mikkel Hulsberg vil jeg passe dig næste gang.